Hej alle sammen. I dag der er det tid til, at jeg skal lave en opdatering på mit MyHaul. Jeg skal lave en anmeldelse af de produkter, jeg havde med. Og der er faktisk ikke så mange produkter den her måned, fordi nogle af dem er sådan slået lidt sammen og sådan noget. Så forhåbentlig kommer den her video ikke til at vare lige så lang tid, som de andre har gjort. Hvis vi bare skal starte et sted, så starter vi med min Sally Hansen Miracle Gel neglelakker. Og jeg har jo sådan to farver og topcoaten. Og den første farve, jeg har, den er i farven 210 Pretty Picky. Det er faktisk også den, jeg har på neglene lige nu. Og det er helt sikkert den, der har været min yndling af de to farver, jeg har. Den er bare så fin og sommeragtig. Og ja, jeg har brugt den rigtig, rigtig meget. Og den anden farve, jeg så har, det er nummer 160 Pinky Promise, som egentlig bare er sådan en babylyserød farve. Den er også rigtig fin, men jeg har bare ikke været helt så glad for den. Til sidst så er det jo så bare topcoaten. Der er ikke så meget at sige om den. Alt i alt så synes jeg faktisk, at det er nogle rigtig, rigtig gode neglelakker, og jeg kunne godt finde på at gå ud og købe flere. Ja, som sagt har jeg den på lige nu. Jeg har faktisk gået med dem nonstop siden jeg købte den, og det er meget usædvanligt sådan, når jeg køber nye neglelak, fordi jeg har over 100 neglelakker eller sådan noget, så jeg skal jo lige bruge dem. Men jeg har bare gået med dem i virkelig, virkelig lang tid nu. Og jeg har det sådan, at jeg kan få dem til at holde cirka en uge, hvor jeg arbejder og sådan noget. Og det synes jeg egentlig er rimelig godt klaret, fordi at når jeg arbejder, så laver jeg ligesom noget med hænderne og sådan noget. Så normalt så kan der godt gå et par dage, og så er min neglelak chippet. Men den her, den holder faktisk rimelig godt. I forhold til det her med at tørre, så er det jo sådan noget med, at det er en gel neglelak, men uden at du skal putte den i en lampe og sådan noget der. Ja, jeg ved ikke rigtigt, den er hurtig nok om at tørre, men jeg har også nogle neglelakker, der er rimelig hurtigt tørrende, så jeg ved ikke, om den sådan er hurtigere end det. Men jeg kan godt lide, at den er hurtigere og sådan gennemtør. Jeg ved ikke, kender I ikke det, når man putter flere lag neglelak på, så kan man stadig sætte mærker lang tid efter. Jeg føler hurtigere, at den her tørrer, sådan, når jeg har lagt alle lagene på, men det ved jeg ikke lige om, ja. Jeg ved ikke, den tørrer fint hurtigt, men jeg har også nogle, der tørrer lige så hurtigt, så det er jeg ikke sådan noget over. Så er der også det her med, at de skal have den her gel-agtige finish, og det synes jeg egentlig også, de har, når man bruger topcoaten. Jeg har ikke prøvet at have dem på uden topcoaten, så jeg kan faktisk ikke sige, hvordan holdbarheden er uden. Men når du ligesom sådan bare har lagt en farve på, så ligner det egentlig bare et normalt neglelak. Men når du så tilføjer topcoaten, så er det ligesom sådan, at det er den, der giver den der gel-blanke, gel-finish. Jeg ved ikke, sådan gel-negle, de er altid virkelig blanke, og det synes jeg også, de her bliver, når du putter den på. Så om det lige er den, der gør det hele, det ved jeg ikke, fordi der står jo, at det er alle sammen, der er sådan nogle gel-neglelakker. Det ved jeg ikke. Jeg bruger i hvert fald altid topcoaten, for det synes jeg giver det bedste resultat. Så jeg skal helt sikkert ud og have nogle flere farver. Jeg har allerede udkig på en rigtig fin blå farve, jeg har tænkt mig, at jeg skal købe lige så snart de på tilbud igen. Det næste, jeg har købt her, det er en læbestift fra Rimmel, og den er i farven nummer 180 Vintage Pink. Og det er en af de her Moisture Renew læbestifter. Det er egentlig sådan en lidt lilla mauve-agtig farve. Den er super, super speciel, men den er rigtig, rigtig flot. Og ja, faktisk da jeg lavede hålet, havde jeg allerede prøvet den på. Jeg var til YouTubes 10 års fødselsdag, hvor jeg havde den på, og den var så, så flot. Og jeg kan også godt lide, at det her med, at det er en Moisture Renew, så den skulle give lidt fugt. Jeg ved ikke, om den giver direkte fugt, men den udtager i hvert fald ikke mine læber lige så meget, som normale læbestifter gør. Så det er jo helt sikkert et plus. Udover det, så synes jeg faktisk også, at den holder rimelig godt på mine læber, i forhold til, at det er en fugtgivende læbestift, fordi nogle gange så ved jeg ikke, så har de bare tendens til at ryge hurtigere af læberne. Det synes jeg ikke, den her gør på samme måde. Selvfølgelig skulle jeg touche den op i løbet af aftenen, men ja, vi drak og spiste også og sådan noget, så det er jo klart. Men ja, jeg er blevet sindssygt glad for den her farve, og jeg skal helt sikkert have brugt den mere. Og det er egentlig også en farve, du godt ville kunne bruge til hverdag, uden at sådan, det ville være alt for voldsomt. Jeg synes bare, at den er rigtig flot. Den er lidt mørkere end ens egen læbefarve, hvilket jeg ikke synes gør noget. Og især til efteråret, tror jeg, den kunne være sindssygt flot. De sidste fire ting, jeg har, det er faktisk alle sammen fra The Body Shop. Og den første, det er The Body Shop's Highlighting Dome, og det er fra deres Honey Bronze linje. Jeg har den der i farven 01, og det er bare sådan den klassisk champagnefarve. Og den er bare sindssygt smart. Det er ligesom din highlighter, du har med, men på sådan en stikform, kan man næsten sige den. Jeg har fundet ud af, at jeg synes, det er bedst sådan at bruge fingeren, og så putte den på. Man kan jo egentlig også godt bare tegne det på direkte, men så skal du alligevel til at blende ud og sådan noget. Så jeg synes bare, at det fungerer bedst, hvis man lige tager lidt på fingeren, ligesom hvis det var en læbepomade eller sådan noget, og så dupper den på kindbenet. Og jeg synes faktisk, den holder helt fint. Den holder hele dagen. Og det er ikke sådan der, du ved, at du bare får rigtig mange glimmerstykker. Den giver bare sådan rigtig fin glød til huden. Så den er jeg rigtig, rigtig glad for. Man kan jo også godt bruge den her som en øjenskygge på øjnene. Og jeg har prøvet et par gange ligesom at have den som base for nogle andre øjenskygger. Og det fungerede egentlig fint nok, men jeg synes bare, at jeg har brugt den flest gange på kindbenene, så det er egentlig det, jeg er gladest for. Det næste ting, jeg har, det er her også fra deres Honey Bronze linje. Det er deres Tinted Leg Mist, og det er bare sådan en selvbruner, kan man sige. Du sprøjter på, og så giver den farve med det samme. Den dufter sindssygt godt, skal jeg lige sige. Jeg elsker den.
Og jeg havde egentlig tænkt, at jeg skulle bruge den rigtig, rigtig meget på benene, men det har ikke ligefrem været særlig godt vejr til at gå med bare ben særlig mange dage. Så det har jeg slet ikke fået prøvet. Jeg har kun prøvet den på min arme, men jeg synes, den ligger rigtig, rigtig fint, og det er ikke sådan en, du får streger af eller noget. Og det er heller ikke sådan en, der sætter sig sådan der, hvor alle hårene sidder og sådan noget. Så umiddelbart synes jeg, den fungerer rigtig, rigtig godt, og jeg er sikker på, at hvis det snart bliver sådan lidt shorts vejr, så skal jeg nok få brugt den på benene også. Men det er det ikke lige umiddelbart været endnu. Det eneste, man skal tænke på, det er, at når jeg putter den på armene, så sørger jeg for at blænde den rigtig godt ud, sådan her op ved hænderne. Fordi at når der kommer vand på den, så er det sådan en, der forsvinder. Så hvis nu du har puttet den på hænderne også, så hvis du vasker hænder, så vil den selvfølgelig være væk. Det er selvfølgelig lidt nederen det her, men den forsvinder, når der kommer vand på. Men de fleste af sådan nogle her selvbrunere-agtige nogen, som giver farve med det samme, de forsvinder som regel, når du vasker det af. Så ja, det synes jeg egentlig ikke er noget problem. Også fordi det ikke er sådan en virkelig hvid plet, du så får, fordi at den giver bare sådan en lækker sådan sommerglød, så hvis du kigger rigtig meget efter, kan du nok godt se, der er en plet, men det er ikke noget, man lægger mærke til, sådan hvis du er til en fest eller et eller andet, så gør det ikke så meget. Og de gange, hvor jeg har brugt den, der har jeg bare synes, den er rigtig, rigtig nem at bygge op. Jeg plejer bare at, du ved, lige spraye en gang, og så smører du ud, ligesom lægge et lag, og så lidt tørre, og så kan du altid bygge op nogle flere lag. Og det synes jeg faktisk, den fungerer rigtig godt til, uden at det kommer til at se sådan grimt og unaturligt ud. Så det synes jeg er et rigtig, rigtig stort plus, fordi nogle gange har man ligesom brug for lidt mere farve end bare et spray. Det næste, som også er sådan lidt i forlængelse med den der lægmæst, jeg viste lige før, det er også fra Honey Browns linjen, og det er der Shimmering Dry Oil, og jeg har den i farve nummer 01, det er Honey Kissed, og det er ligesom sådan den brune af dem. Den er sindssygt, sindssygt flot. Den her har jeg faktisk næsten fået brugt mere end lægmæsten, for den her den er bare rigtig nem, de har putt på, og så får du bare sådan det fineste glimmer, men uden at man tænker, hold op, der var en glimmerstykker. Og ja, du kan jo både bruge den på benene, på armene, her på brystet, sådan på kravebenene, hvor du ellers lige har lyst til, at der skal være lidt bronze look. Jeg har ofte brugt den på armene, fordi ja, igen, jeg har ikke haft særlig meget bare ben, fordi der har været for koldt til det. Så det har ofte været min arme, og det er sådan en, du selvfølgelig vasker af igen og sådan noget. Den giver ikke særlig meget farve, den giver mere den her glød. Men jeg synes faktisk, selvom at jeg så har haft den på en dag og tager en langærmet trøje på, så kan jeg stadig se den næste dag. Det er ikke sådan, den bliver slidt af med det samme, hvilket jeg faktisk rigtig godt kan lide. Og det er heller ikke sådan på samme måde det her med, hvis der kommer vand på, så får du en kæmpe plet, fordi den netop sådan, den ser naturlig ud, men den giver bare sådan den her fine bronze glød. Jeg tror helt sikkert, at jeg bliver rigtig glad for den her, og til fester, der er den bare helt genial, for den giver bare, altså den kan give så flotte bare ben, eller bare arme, eller hvad man nu har brug for. Så har jeg en sidste lille ting her fra The Body Shop, og det er deres vitamin E Ice Cube. Og ja, det er sådan den her søde lille limsift, og den er sindssygt dejlig. Det er jo egentlig sådan en øjencreme, men så har den det her, den køler, og den har lysreflekterende partikler i, hvilket jeg virkelig, virkelig godt kan lide. Og udover det, så er den jo rigtig, rigtig fugtgivende, og så er den perfekt taskestørrelse. Jeg har virkelig haft min med rundt, også fordi, at du kan jo lægge den under makeup, inden du lægger din makeup om morgenen. Men hvis du er forsigtig, kan du faktisk også lægge den oven på din makeup uden at det bliver fjernet. Og det synes jeg bare er helt genialt, når du er på farten og har det varmt og lige har brug for at blive kølet lidt ned. Eller du lige skal piftes op eller et eller andet. Så jeg har faktisk været rigtig, rigtig glad for den. Sådan overraskende glad for den. Først fik jeg ikke rigtig brugt den så meget, men ligesom sådan, da det var blevet en vane, så kunne jeg nærmest ikke undvære den. Så jeg er faktisk blevet rigtig, rigtig glad for den. Meget gladere, end jeg troede, jeg ville blive. Det var sådan set alle de anmeldelser, jeg havde for denne her måned. Jeg håber virkelig, I kunne bruge dem til noget. Men inden vi slutter den her video, så vil jeg lige huske på en ting igen. I er nok blevet rigtig, rigtig trætte af, at jeg siger det. Men husk at gå ind og nominere til Guldtuben. Det vil betyde så meget, hvis I vil nominere mig. Jeg vil blive så glad. Og jeg vil selvfølgelig lægge et link ned i beskrivelsesboksen, som jeg plejer at gøre i mine videoer. Men jeg håber virkelig, I nød videoen. Og så ses vi jo snart igen. Hej!